Alright, prøv at høre. Det kan godt være, at jeg går i skole PT, ikke uploader så meget på kanalen, pretty much fordi jeg har ikke tid til det overhovedet, men altså, prøv at høre, det er nyt FIFA. Der er en ting, jeg ikke kan lade være med at lave, og det er selvfølgelig kongen af Premier League. Oh yeah, we fuck it back. Vi er der igen i år. Jeg laver det igen i år, fordi jeg synes bare, det tager grineren. Det er altid sjovt. Nyt FIFA, start en ny karriere mod, og hvorfor ikke bare gøre det? Men selvfølgelig Chelsea, kongen af Premier League, som jeg har lavet hvert år. Som I kan se på skærmen her, vi er inde på FIFA 23. Officially out har det været i et par dage nu. Og starter selvfølgelig serien op igen her. For jeg er der ikke med på, hvad det går ud på. Kongen af Premier League, meget, meget kort fortalt. Jeg spiller en enkelt sæson med Chelsea. For det egentlig bare går ud på. Hovedmålet er selvfølgelig at vinde Premier League. Sjovt nok, kongen af Premier League. Det ligger i navnet, men udover det, så selvfølgelig bare klare det så godt, som I kan vinde hele pisset, hvis det er, så ja. Yeah. Lad os bare komme i gang, jeg har glædet mig sygt meget til det her, og generelt bare spille FIFA 23. Det er altid bare spændende, når der er et nyt FIFA. Det er bare en fed tid, en fed periode, specielt som FIFA-youtuber. Så ja, vi downloader selvfølgelig de seneste trupper, så vi har... Well, sjovt nok, de seneste trupper. Og vi laver selvfølgelig vores helt egen træner, det gør vi da, selvfølgelig skal vi gøre det. Vi skal vælge en eller anden træner, der afspejler min stil. Hvad sådan med ingen af dem? For der ham her, han ser sgu ret bladet ud, ham Marcus her. Ham Charvi, Mads Krause fra Danmark, let's go. Okay, altså med mindre jeg er blind, så er det decideret umuligt at få en midterskildningsforsyre. Come on, hvad er det her for noget discrimination? Straight up discrimination fra EA's side. Jeg vil ikke tolerere det. Men der er ikke så meget at gøre. Vi kan gå med Opinji her, Steiner, hvis det er. Ah, så meget hård Opinji heller ikke. Vi kan prøve... hvad går vi med? Altså, så skal vi virkelig have old crowds her. Er det virkelig det, vi vil have igen? Der er sikkert mange af, der er for mange af jer derude, der sidder og tænker, ja, det vil vi gerne se. Shut the fuck up. Det skal vi ikke have. Men hvad fanden går vi med? Jeg tror sgu, det her det er det tætteste, vi kommer på. I mean, it is what it is. Og skæg, det er jo mig selv, vi laver. Da Gud han lavede mig, så glemte han sådan lige at tilføje skæg til sådan designet. Den update fik jeg sgu ikke lige. Så vi må have babyface. Very nice. Okay, Loki, der er nogle fucking fede. Prøv at høre, jeg ved godt, I er så fucking ligeglade med det her, men der er altså nogle vilde suits, altså dyrkelig den her. Fuck, det er blæret. Den her kan altså også noget med klublogoet på. Det er altså også, det kan noget. Eller man kan gå selvfølgelig med træningssættet. Shit, det er svært at vælge det her. Altså det her, det er faktisk bare det hele handler om det her. Det er faktisk bare mig, der sidder og designer min karakter resten af videoen. I'm sorry. Så jeg kan bare godt lide den her gulbrun her, eller beige, eller whatever man kalder det. Men det havde jeg bare sidste år. Det skal være noget nyt. Sweateren kan lowkey noget. Ved du hvad, vi gør sgu det her. Vi går med den her med klublogoet. Jeg synes, det er lidt unikt. Det er lidt unikt. Nah, bro, look at this man. Han er sexy as fuck. Come on. Let's go. Jeg er hype. Wow. Stop din hal. Mine damer og herrer, jeg skal lige give et kæmpe stort skud til Inhibe.com. Ja, yeah, for jer der ikke ved, hvad Inhibe.com er, well, det er min faste sponsor her på kanalen, så selvfølgelig skal jeg lige give et kæmpe stort shoutout til dem. Hvad er Inhibe.com, spørger I måske? Well, I kan se det her på skærmen. Det er vitterligt. Alt muligt random. Du kan købe V-Bucks. Come on, man. Du kan købe åbenbart FIFA 22 Standard Edition, hvis... du har lyst til det, for some reason, I don't know. Og du kan købe FIFA 23, du kan købe Cyberpunk, du kan købe alle mulige ting til GTA, whatever. Du kan købe PlayStation Plus, du kan købe penge til din PlayStation Store. Jeg er bare dårlig til at forklare det, men basically, du kan spare en masse penge ved at handle herinde. Straight up, det er et af de billigste steder at handle på nettet. Billigere end almindelige priser, altså for eksempel sådan noget som PS Plus, plejer at være billigere herinde end at købe det direkte igennem PlayStation Store, så ja, det kan anbefales. De har skide gode reviews inde på Trustpilot, og der er også folk, der spørger mig, Kraus, er det overhovedet legit? Selvfølgelig er det legit, ellers kunne jeg aldrig i min vildeste fantasi drømme om at reklamere for det i første omgang, så I kan trygt stole på det, hvis I handler derinde. Så ja, skud til dem, link som altid ned i beskrivelsen, men lad os bare komme videre med den karrieremode. Og selvfølgelig, you know how it is. Chelsea FC. Forventningerne, succes i hjemlandet, meget høj. Kontinental succes, høj. Eksponering af brand, meget høj. Økonomi, lav. Talentudvikling, lav. Det lyder ret meget som Chelsea i virkeligheden, to be honest. Sygt transferbudget, vi har også, plus hvor alle de signings, der er blevet lavet i løbet af vinduet, er selvfølgelig også i klubben allerede. Så ja, jeg tænker, det vi gør, det er,
Vi kommer nok til at spille legendarisk. Måske prøve lige verdensklasse først, vi tester det, men legendarisk kommer nok til at være det. Igen, jeg justerer det altid i løbet af serien, hvis det er selvfølgelig. Vi spiller 4 minutter per halvleg, har altid gjort. Vi kører med vi kører med pund. Det gør vi sgu. Transfervindue selvfølgelig i starten slået til. Og ved du hvad, jeg ved faktisk ikke, om man så rent faktisk kan gå ind og redigere grupperne, eller grupperne bare er, som de er i virkeligheden. Okay, de er bare, som de er i virkeligheden. Ved du hvad, det er det, vi kører med. Here we go, okay. Lad os lige tage det hele ind, Look at this. Come on. Ny træner, Kraus number one. Tuchel, see ya. Well, det er lidt trist, for han er også gone i virkeligheden. Altså, han er ikke død, han er bare blevet fyret. Ja, men så Kraus han tager over. Graham Potter, who the fuck is that guy? Kraus, main man, vundet Premier League med Chelsea 5 år i streg i FIFA. Men stadigvæk. Og vi har de her cups, man spiller i starten. Vi vælger selvfølgelig bare den her. Det er klart, det er den med de fleste penge. It's simple as that. Og således, mine damer og herrer, vi er inde, og det er også det helt nye system, og det er faktisk sjovt, fordi sidste år, selvom jeg faktisk havde en PlayStation 5, så fik jeg den først lidt senere inden i FIFA 22. Derfor spillede jeg stadigvæk PS4-versionen, det vil sige, alt karrieremål, jeg lavede sidste år, var på PS4 teknisk set, så det er første gang, jeg nogensinde prøver på PS5 faktisk. Om der er noget nyt, det ved jeg ikke. Det er EA, jeg forventer ikke, der er noget skid nyt. Og så har vi som sagt det her, vi har bare et gruppespil med 5 hold. Vi sammen med Borussia Dortmund, Sevilla, Real Betis, Sociedad. Plejer det ikke at være sådan, at man sådan er i gruppe 4, og så møder du... Ja, det er fuldstændig ligegyldigt. Vi har i hvert fald fået nogle mails her selvfølgelig. Vi er med her. Ja tak. En masse whatever. Personlig velkomst. Shut the fuck up. Alt det her, shut the fuck up stadigvæk. Vores visioner og forventninger, den kan vi læse lidt inden faktisk, læse lidt omkring. Det tænker jeg faktisk, at vi gør. Og så er der selvfølgelig, rapport for Ungdomsakademiet. Så vi har alt det her, der er rimelig sikker på, vi godt ved. Håber jeg, at det er noget, vi ved. Hvis der står noget sygt vigtigt der, bro, så er jeg fucked. Men ham her, Sam Bonds er god. Jeg vil jo så sige, og det var også mange kommentarer, jeg fik sidste år omkring at det her. Altså, I skal også huske på, det er én sæson, jeg kører. Så jeg kommer ikke rigtig til at gå op i talentudviklingen. Altså, det giver ikke nogen mening for mig, for eksempel ham her Sam Bond, og prøve at få ham ind og sådan noget der. Selvom det kunne være spændende, fordi jeg kun kører én sæson, så det er lidt ligegyldigt. Men det er bare lige så, I med på den fra start af i hvert fald. Og så kan vi selvfølgelig se det her. Okay, så vi har talentudvikling. Køb mindst 2 spillere yngre end 20 år med potentiale til at blive bedre end gennemsnitsniveauet i klubben på samme position. Okay, det er langsigtet skal vi hente en ungdomsspiller til førsteholdet inden for 2 sæsoner. Brug dem i 5 kampe, enten i startopstillingen eller som indskifter. Fair enough. Så skal vi få 10 kampe med mindst 1 mål i udekampe. Den sæson, hvis vi scorer minimum i 10 udekampe. Og skrive kontrakt med en ung spiller. Samtidig skal vi øge klubbens værdi med 15% gennem spillersal. En trusør, cool enough. Vind ligaen, vind koppen selvfølgelig. Easy. Og jeg går ud fra i, ja, jeg skulle lige sige, okay, i hvad hedder det, internationalt Champions League, skal vi bare nå til finalen. Ja, jeg synes, det lyder rimelig fair. Ja, wow, så det er jo så spændende det her. Hvordan fanden kører vi så alt det her nu? Træningsdag, stillinger, uprogram, mål, nyheder. Der er meget, jeg lige skal vende mig til. I må lige bære over med mig. Hvis jeg har nogle tips og tricks, fyr med lige ned i kommentarfeltet, så tag et kig på det. Det skal også sige, specielt her i starten, er I virkelig nødt til at bære over med mig, fordi der er bare de her ting, der ligesom skal... Man skal lige have styr på i starten og så videre, men ikke mindst også bare fordi, når det er en ny karriere, selvfølgelig, man skal finde ud af, hvilket hold vil jeg bygge. Og det jeg egentlig plejer at gøre, det er at gå ind på, jeg plejer faktisk at gå ind på truppen en gang her i starten, og egentlig bare lige kigger sådan alle spillerne igennem, tænker, er der nogen, jeg gerne vil af med, for eksempel. I kan se, vi har vildt sådan fucking 40 keepers åbenbart, nogle af dem er selvfølgelig på lån. Altså, jeg kigger egentlig bare sådan på, jamen for eksempel ham her, ham kunne man jo godt smide på lånelisten, for eksempel. Nogen kunne man smide på transferlisten og så videre, så det er egentlig bare det, jeg lige tænker, jeg kommer til at gøre her først. Først og fremmest i hvert fald. Alright, jeg har prøvet at tage et kig på det. Basically bare sådan prøve at finde ud af, hvad vil jeg egentlig med det her hold her. Altså for at gøre det kort, basically alle de unge spillere jeg har, som jeg ved jeg ikke kommer til at bruge nogensinde. For eksempel ham her, Dylan Williams eller Juan Castillo. Jeg har virkelig bare smidt dem alle sammen på lånelisten. Straight up. Men så er der også sådan lidt, der er lidt interessant her, fordi jeg kunne godt finde på at prøve at se, om man kunne sælge ud nogle af spillerne. Egentlig bare igen, fordi det der med, jeg skulle også gerne bygge mit eget hold. Altså det er også lidt kedeligt det her med, at det er bare at bruge det rigtige hold, som Chelsea har i virkeligheden. Jeg vil selvfølgelig gerne sætte mit eget præg på det, det har jeg altid gjort, og det vil jeg selvfølgelig fortsætte med at gøre. Så derfor måske har jeg overvejet, at man skulle smide en Azpilicueta på transferlisten. Jeg har ikke gjort det endnu, kunne godt overveje det. Samtidig har jeg dog smidt til nogen, som Chalobah har smidt på transferlisten for eksempel. Det har jeg også gjort med en spiller som for eksempel Jorginho.
og ikke mindst også Loftus Cheek igen, er også spillere, hvor jeg sådan lidt, det er også spillere, jeg ikke synes kunne være super, altså hvor jeg tænker, det er nok ikke super interessant at bruge dem. For eksempel Jorginho og Loftus Cheek. Who gives a shit? Ja, og andre spillere, for eksempel som Pulisic og Ziyech, har jeg også smidt på transferlisten igen, fordi det er også bare, det er så spillere, vi efterhånden har haft i nogle år, de har også været der i de andre sæsoner, jeg har lavet. Sidste år havde jeg dem begge to, for eksempel. Kunne sjovt at prøve at sælge dem. Byg noget nyt i hvert fald. Så det er sådan lidt det, der er pointen med det hele. Så jeg håber, det giver mening for jer derude. Ja, det er egentlig bare det, jeg har gjort. Igen, der kommer mange op, der tænker til det her. Det er ikke engang sikkert, at jeg ender med at sælge nogle af dem, jeg har sat på transferlisten. Det er bare for at give en indikation om, hvad nogen vil i hvert fald. Men vi ser på det, som det kommer. Nå ja, så er der faktisk også lige det her apropos bud. Vi har fået først og fremmest et bud på ham her, Brooking fra Austria. Ja, hvad end den klub, man lige kalder den. Ja, why not? Igen, jeg har ikke nogen grund til ikke at acceptere det her bud, for at være helt ærlig. Så det gør vi. Og så har vi Armando Broja. Vi har fået et bud på 14,4 mil. Nej, det tror jeg ikke. Hvis jeg skulle endelig gøre noget, så skulle det være bare at lege ham ud. Jeg ved godt det her med, jeg gjorde det egentlig også sidste år, hvor jeg også satte spillere på lejelisten, og folk er sådan lidt, hvorfor gør du det, når du vitterligt kun spiller en sæson? Vi skal godt bare sælge dem. Jeg kan godt forstå, hvad I mener. Det gør det egentlig bare for at gøre det mere realistisk. Fordi ja, jeg kunne også godt bare sælge Broja. Fordi igen, hvis jeg skulle gøre noget, så skulle det være at lege ham ud. Og så kan jeg godt forstå, at folk siger, jamen du vil godt bare sælge ham og få penge for ham, når du kun skal bruge en sæson anyways. Igen, det er bare med for at gøre det realistisk, hvad jeg egentlig ville gøre. Jeg går ud fra, hvis jeg skulle spille mere end en sæson, hvis det giver mening. Også fordi, hey, who knows, det kunne være, man kunne finde på det. Så vil jeg jo ikke sælge ham, sjovt nok. Ja, whatever. I skal ikke tænke for meget over det, men i hvert fald faktum er, jeg kommer ikke til at sælge. Det kommer ikke til at ske. Som I kan se, så er der kommet en håndfuld andre transfer, tilbud ind. Først på Gallic og herefter på Thiago Silva også fra Bayern München. Det er ikke fordi, jeg tager dem med hver gang. Det er mere, hvis der er en sådan super interessant, så sådan, wow, det skal jeg lige vise, men her er det bare sådan, jeg afstår det bare. Så det, hvis der ikke er mere at sige til det, så tager jeg det altså ikke med hver eneste gang. Dog vil jeg lige sige ham her, Josh Brooking, forhandlingerne skulle brudt sammen. De kunne ikke nå til enighed om kontraktvilkårene, så han er stadig en Chelsea-spiller. Ja, tak. Eller noget. Okay, der er simpelthen to bud nu på Loftus Cheek, som jeg jo gerne vil af med. Begge to på, eller ja, den ene på 9,4, den anden på 9,9. Altså, ja, altså lad os det bare acceptere. Begge to. Hvad sker der her? Er det fordi han er blevet solgt, eller hvad? Er det en ny sådan, det er en ny fucking cinematic? Wow! Det kan også godt være, den var der sidste år. Det har jeg jo sjovt nok ikke set den. Nå, forældre tak, Loftus Cheek. Han ser ikke tilfreds ud. Farvel. Hvad hyggeligt. Fedt, så fik vi da lige prøvet det. Business is business. What can I say? Goodbye, Loftus Cheek. Hvor end han tog hen. Til Leeds United simpelthen. Selvfølgelig dem, hvor vi får færre penge. For fuck's sake. Nå, stadigvæk, det er 500.000. Til og fra. Whatever. We fucking rich. Come on. Igen, det her med sådan, hvad jeg egentlig skal bruge pengene på. Altså det her med, at jeg skal jo sjovt nok ud og købe spillere og så videre. Det kommer jeg måske mere ind på i næste episode. Lige nu har jeg sådan her, jeg har allerede brugt så lang tid på det her med at forberede det hele. Vi har også gerne nået at spille en kamp og sådan noget der. Derfor venter jeg sådan lidt med det der med sådan rigtig transfer og sådan noget der. Det kommer. Samtidig er der bud på Sieg fra Liverpool simpelthen på helt 35 mil. Her da. Skulle man prøve at være lidt fræk? Start med at byde, lad os sige 45 mil. Og vi går ikke under 40 mil. Bare lige sådan for at se. Om vi kan fuck lidt med Liverpool. Det kunne være sjovt. Okay, enighed. De her, wow, de vil betale 45 mil for Hakim Ziyech. Vi finesser Liverpool. Ja, Chelsea fan. Jeg ved en del om, hvad du siger, at blive finesset på transfermarkedet. Der. Ja, så lad os bare acceptere det. 45 mil for Ziyech. I'll fucking take it. Og vi fortsætter. West Ham har budt på Chalobah. Endnu en Premier League rival, der vil hente en af vores spillere. Chalobah er sådan, at han kunne så godt få noget mere fra, tror du ikke? 23 år, decent potentiale. Lad os prøve at være lidt cheeky her. Jeg tror også godt, vi kan komme op på en 20 mil. Og jeg vil sige, jeg har faktisk lyst til at sige, at jeg går næsten ikke under. Måske 18 mil. Det er ret højt sat, men også bare fordi, igen, jeg tror egentlig nok, vi skal få en del sådan bud på Chalobah. Så jeg tænker godt, vi kan prøve sådan at se, om vi rent faktisk egentlig kan få lidt mere ud af ham. Well, 5 sekunder senere. Det gav de ikke. Så, der kan godt lide, der står, de mente, at vores indledende bud var for lavt. Det er jo pretty much forkert, det skulle stå højt. Nice, yeah. Fantastisk. Jeg elsker bare, at der er styr på deres spil og sådan noget der. Okay, så Eduard, men de... Wow.
64 mil fra Mendy fra Leicester. Jesus. Vi kan prøve at få op til 74 mil. Fuck off. Fuck off. Kunne det ikke være sjovt? Prøv det. Okay, okay. Prøv det. Skal vi lige prøve? Bare lige for at se. Start med at ende på, lad os sige 75. Og vi går ikke under, sjovt, fordi det er ikke fordi, jeg har ikke noget imod, hvis jeg sælger, men det kunne være sjovt at prøve noget nyt, fordi er der noget, jeg faktisk aldrig rigtig gør i de her slags serier? Jeg har altid bare den samme keeper. Det kunne være sjovt at prøve at tage en ny vej, hvor man faktisk signer en ny keeper. Så lad os se det, ikke, men det er ikke fordi, jeg har den største interesse i at sælge ham. Så lad os bare se, om vi kan få et sindssygt beløb for ham, because why the fuck not? Samtidig har vi fået et bud på Pulisic på 52 mil. Fra Atletico. Ja, jeg er fan. Lad os prøve at se ham igen. Fordi det er så tidligt transfervinduet, og jeg har det sådan, at der skal nok komme masser af bud. Så lad os prøve at se, om vi kan få sådan en 65 mil måske. Lad os bare prøve at sætte prisen højt. Why not? Og vi går ikke under. Lad os sige, vi går ikke under 55. Det synes jeg ikke. Og det er sådan kun lidt over af, hvad de giver anyway, eller har budt anyway. Så det burde de kunne gå med til i hvert fald. Lad os se på det. Og vi fortsætter Hakim Ziyech. Det er ikke fordi, jeg kommer til at vise den her cutscene hver eneste gang. Bare roligt. Men Hakim Ziyech, ja, farvel og tak. Men nu, mine damer og herrer, er det altså ved tid til, vi skal have vores første kamp. Og igen, jeg har det sådan, det første episode, jeg kan ikke have første episode uden at spille bare mindst én kamp. Så det gør vi altså her. Vi ligger ud mod Real Sociedad i det her gruppespil her. Og det betyder, at jeg skal ind og have sat min holdopstilling, pretty much. Vi kan selvfølgelig altid ændre på den senere hen, men det her, det kommer til at være sådan, jeg regner med at stille op. Bro, jeg har da først og fremmest lidt sådan, den her fembakskæde, de kører normalt. Det gider jeg kraftedeme ikke se på i det her spil her. Kom op, skal jeg have en ordentlig formation? Men hvad for en formation er jo så det gode spørgsmål. 3 igen, eller hvad hedder det, 2 angriber, 1 angriber. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget, det er også bare irriterende, fordi jeg plejer altid at gå med de samme formationer til det her. Det kunne være sjovt at prøve noget lidt anderledes. Men der er også bare en grund til, at man ikke går med noget anderledes. Altså, right? Det er fordi, det fungerer, det andet. Så lad os måske prøve en 4-2-3 bred. Det er jeg bare ikke fan af. En 4-3-3 offensiv. Den er kedelig, men jeg tror sgu, vi gør det. Og hvad fanden skal vi så gøre her? Måske en Sterling ude på kanten. Havertz her. Den føler jeg rimelig oplagt i hvert fald. Og så er Jorginho selvfølgelig hernede. Det er faktisk det, før jeg hellere vil bruge Kovacic end Jorginho. Det er heller ikke tilfældigt, jeg har sat Jorginho på transferlisten. Selvfølgelig skal Chilwell ud på venstrebakken en gang. Sådan der. Så bliver Silva Koulibaly inden foran. Giver rimelig god mening, synes jeg. Og som sagt, Kukurela. Han er så også et godt bud, men jeg kan bare bedre lide Chilwell. Men det er fint, vi har den sådan, hvad kan man sige, vi har den bredde alligevel. Hvis vi nu gør sådan her, og så shit, vi skal have signet en angriber, fordi vi har det er tørt. Det er tørt på det punkt. Men hvis vi nu gør sådan her, så synes jeg holdopstillingen egentlig ser semi decent ud. Vi kører med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Thiago Silva og Chilwell, som har 6 i skarphed. Hvordan fuck har han kun 6 i skarphed? Jesus Christ, jeg tror lige, jeg starter med Kukurela i stedet for. Fucking hell. Det kommer jeg nok til at gøre i kampen i hvert fald. Men Kante og Kovacic på de to midtbanepladser. Havertz offensiv midt. Og så er det bare, det er bare irriterende, fordi så har du Mount. Og han er bare ikke... Jeg gider bare ikke rum på højre kanten. Han passer ikke der. Det synes jeg ikke personligt, han gør i hvert fald. Fuck, den er faktisk svær. Den er faktisk virkelig svær. Men ved du hvad, lad os gøre det, lad os give det et skud. Why not? Jeg tror det er sådan her, nogenlunde vi kommer til at stille op i hvert fald. Og igen, vi kommer til at ændre meget på det. Om ikke andet, så skal vi i hvert fald i gang. Så jeg tænker, det giver god mening i den første kamp at starte med vitterligt den stærkeste holdopstilling. Vitterligt bare for at se, hvordan fungerer det. Hvis det er det her, jeg tænker mig at køre med, hvad skal der så forbedres? Så vi kører på legendarisk i den første kamp. Derfor bliver det nok lidt udfordrende, men det skal også være lidt interessant. Så ja, for første gang i FIFA 23, lad os bare komme i gang. Oj, det er farligt, så vi vinder bolden der, faktisk og Aubameyang. Lad os prøve afslutningen udefra. Okay, fair nok. Ja, det er godt spillet. Det er sindssygt godt spillet, men tjek en redning af Mendy også, mand. Oj. Akrobatisk, jeg kan lide det. Chipper den lige op der til Mason Mount. Oh my god, et mål det havde været ellers. Hvis den havde fået lov til at blive afsluttet. Vi fortsætter. Og Aubameyang. Referee. Hvorfor giver han ikke fordelen? Legit, hvad er grunden til, at han ikke giver fordelen der? Oh well. Jeg aner ikke, hvad fuck det her der går ud på. Jeg har vildt ikke set noget som helst. Ej, hvor nice, I laver det der med, at de ligger sig ved bag ved muren. Fuck, jeg kan lide det. Nå.
Det er ikke det, vi skal fokusere på nu. Jeg har ingen idé. Jeg har ingen anelse. Jeg har ingen anelse, hvad man faktisk skal gøre. Vi prøver bare. Det var vel okay, I guess. Oj, come on. Lige en mulighed. Inden der bliver ført til pause. Så skal den bare ligge bedre. Og så skal Mount også op snart, som bold der. God damn. 0-0 ved halvlejen. Det er tidligt. Det er en enkelt halvlej. Men man fristes næsten til at sige, nej. bliver det virkelig det her hele året? Fordi fuck, hvor går det langsomt. Det er røvsygt at spille. Men hey, man må bare vente til det. Man må bare i gang. Der er ikke så meget at gøre ved det. Men ej, hvor er det voldsomt. Der er ikke så meget at gøre ved. 0-0 ved halvlejen. Ikke de største chancer. We move on. Ah, det er godt spillet. Det er vanvittigt godt spillet. Og det der er også et fantastisk mål. Vi når desværre ikke lige at stoppe den ind på stregen. Det er også tæt på. Godt mål, synes jeg. De scorer der. Det er godt opspil. Jeg tabte også meget, men chippet der. Tag ikke fejl. Og flot. Den gode bold. Havertz. Oh my god. Ja, Havertz er igennem. Alene en mod en mod keeperen. Hvad fuck skete der for den kameravinkel? Hvorfor zoomede den? Ikke at det gjorde noget. Jeg synes ikke, jeg trykker skyd i sådan god tid. Åbenbart ikke hurtigt nok. Lidt ærgerligt. Men hvorfor gør den det med kameraet? Og er der nogen, der kan fortælle mig, hvordan bokken så holdt fra? Fordi det var da røvsygt. Nå, okay. Vi fortsætter. Jeg tænker, at vi laver nogle udskiftninger. Fordi det kører hurtigt, det her. Så kigger jeg på min bænk og tænker, hvad skulle man smide ind i stedet for? Kukuraya måske? Man kan sige, at Ben Chilwell mangler også den her skarphed her. Så ja. Og så har vi en Pulisic måske? Her? Sjov joke. Nej, jeg vil bare sige bro. Altså, hvad fuck skal vi gøre? Jeg skal ud og hente nogle forstærkninger, fordi det her det var da godt nok decideret håbløst at se på den her bænk her. Men I guess vi smider Brojan i stedet for Aubameyang. Vi behøver heller ikke gøre det. Vi lader faktisk bare være. Ja, det er godt ad. Nej. Oh my god, så står der 2-0. Fuck, hvor går det langsomt. Den der aflevering, jeg forsøgte at lave med Aubameyang før, hvor det tager 100 år. Jeg skal virkelig lige have så mod til at lære det her spil her. Nøj, hvor er det tungt. Letterligt tungt. Jeg tror faktisk, jeg fandt det. Jeg sad lige og prøvede at kigge på nogle indstillinger. Er det det her? Jeg prøver at slå det fra nu. Jeg håber, det er det her. Vi får se. Jeg sad egentlig lige og kiggede på, fordi jeg ved ikke, om det er bare mig. Men jeg synes, afleveringer er mega. Upræcise. De er meget upræcise. Jeg ved ikke, om det er, fordi der er noget, sådan, der er ændret, eller om der er noget, der bare er slået fra, eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det er noget, I har oplevet. Sig endelig til, hvis I har lyst. Assistance. Står der noget her? Til flade afleveringer. Hjulpet. Det er kraftedeme ikke hjulpet. Det føles eddermame ikke hjulpet. Det må I lige høre. Den skal jeg lige høre jer derude. Jeg synes, de korte afleveringer, jeg lægger, er ualmindeligt upræcise. De ligger halvdelen siden, så ligger de bare i den hele, altså de ligger sådan 5 meter fra manden, men ja, det ved jeg ikke. Godt lavet det her. Lægger den ind til Pulisic, lægger den ind igen. Hvis jeg ikke sagde noget, så ville de nok tro, det der var en afslutning. Nej, det var R1 kryds, en hård flad aflevering, ind over. Bare lige sådan for lige at sådan demonstrere det, jeg vildt lige sagde for sådan 2 sekunder siden. Fuck sake. Der er en ny hjørnespark. Spændende, I guess. Jeg aner, okay. Ved du hvad? Lad os bare prøve. Ved du hvad? Den ligger ikke dårligt. Og så alligevel. Vi fik i hvert fald ikke en skid ud af det. Vi fik absolut ingenting ud af det der. Tror jeg engang lige, vi kan nå en sidste mulighed måske? No, det kan vi ikke. Bliver sikkert bare flyttet til pause, eller til pause, der bliver flyttet af nu. Det gjorde der så først der, åbenbart det så 3 minutter, så vi done den. Ja, vi tabte den første kamp. Og jeg vil sige, bror, det er
og mame heldigt, at der er det her trænings... hvad kan man sige? Den her træningsturnering her, fordi... Åh, nu kæft, jeg har meget at lære. Altså, det var decideret håbløst, det der. Jeg skaber ingenting, og spillet er langsomt, og aldrig upræcise, og... Well, så spillede Sevilla, eller hvad hedder det, jeg synes, det er egentlig også bare en fin kamp. Jeg vil sige igen, jeg prøver sådan lige at tage det, som det kommer. Det kan være, vi prøver at sætte det ned på noget verdensklasse, hvis legendarisk bliver alt for svært. Men lad os lige give det en chance i hvert fald i første omgang, men puha. Ikke nogen tager det gode start. Vi kan dog lige hurtigt slutte af med at sige 65 mil for Pulisic. Yes, sir. Fantastisk, endnu flere penge, vi kan bruge. Accepterer det, og så er samtidig kommet der et bud på Havertz fra Milan på 91 mil. Sheesh. Ærligt, det kunne fandme være sjovt. Igen også det her med, Havertz først har været en spiller. Well, han var der sjovt nok i de to sidste år, jeg har lavet det, fordi der spillede han for klubben. Men året inden, der signede jeg ham selv. Altså, der spillede han ikke for Chelsea før. Så det er 3 år, jeg har ham, så det kunne være sjovt, men måske ikke lige nu. Jeg kan bare godt lide Havertz, det kunne være sjovt at få ham til at fungere. Vi lader være. Noget jeg dog ikke lader være med, det er at afrunde den her episode her, fordi vi er done. Vi har Inter i den næste kamp, og det bliver først i næste episode. Igen, jeg beklager, at lige i starten bliver det sådan lidt, måske lidt langtrukket sådan over det, lang tid og så videre. Hvor jeg egentlig bare laver træningskamp og sådan noget der. Specielt i den første episode er altid bare sådan her, det er bare traditionen. Sådan er det. Jeg håber stadig nyt at se med. Håber I vil fortsætte med at følge med, fordi jeg kommer til at fucking elske at lave den her serie her de næste par måneder, eller well, hvis jeg kender mig selv rigtigt, så går der måske et halvt år, inden jeg færdig eller sådan noget. Det tager for den tid. Faktum er, episode 1, it's here. Jeg håber, I nød den, hvis I gjorde. Så ja, anlæg og scene selvfølgelig. Tusind tak, fordi I med alle sammen. Som sagt, hvis I nød den, hvis I gjorde det, smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere, og vi ses. Shit, jeg er blevet urutineret til at lave min auto. Den sejler jeg da godt nok fuldstændig der. Nå, anyways, vi ses.